Denne teltvogn er faktisk forholdsvis ny på det danske marked. Det er en Trigano Galion, og det er et rigtig godt bud på en teltvogn. I vognen herinde bagved er der oceaner af plads. Faktisk er der soveplads helt op til 8 personer, og det er altså ret meget, det må man sige. Selvom der er så meget plads, som der er, ja, så fylder den faktisk ikke ret meget. Egenvægten på den er kun 345 kilo, og det er endda med bremser. Og den må laste op til 650 kilo, så det vil sige, at der er faktisk 300 kilos frivægt i den. Når den pakkes sammen, ja, så fylder den altså ikke meget mere end en helt almindelig trailer. Og det vil også sige, at køreegenskaberne er rigtig, rigtig gode. Man mærker faktisk stort set ikke, at man har den bag på bilen. Da jeg kørte med den, var jeg faktisk nødt til at lige køre ind en gang imellem og se, er den der endnu? For jeg kunne slet ikke mærke den. Og det skal siges, at den også leverer standard med bremser. Når du køber vognen, ja, så er du klar til at køre på ferie. For vognen leverer standard med selvfølgelig selve vognen, fortelt, køkken og bremserne, som jeg nævnte før. Derudover så er det muligt at tilkøbe en masse ekstra udstyr. Det er faktisk muligt at få fast bund i forteltet, hvilket er en stor fordel, hvis at himlen skulle åbne sig og det skulle regne. Af ekstra udstyr, ja, så er der rigtig mange muligheder. Solsejlet, der sidder under her, er ekstra udstyr. Der er mulighed for at få et bord ind i sovekabinen. Der er mulighed for at tilkøbe 2 ekstra sovekabiner. Der er mulighed for at få en bagageboks, en bagagebærer. Mulighederne er mange, for du kan tilpasse den her teltvogn lige præcis efter dine egne behov. Det er rigtig dejligt at have solsejlet på, uanset om man camperer heroppe nordpå eller sydpå, så har det helt klart sin berettigelse. Solsejlet her er meget nemt at montere. Du tager bøjlerne fra udhænget på teltvognen, rykker dem ud, lyner dem på, og så sætter du et par ekstra stænger på. Ja, så har du faktisk monteret solsejlet. Og så er det faktisk meget stabilt, hvis du lægger mærke til her. Der skal altså lidt noget til at rykke ved det her. Sætter du et par barduner på, så er det altså også godt vejrsikret for vind. Det er jo her i forteltet, man opholder sig, og man må sige, at her er rigtig god plads. Her kan snilt sidde både 4, 5 og 6 personer og spise. Jeg har kun 2 stole sat op her, men som I kan se, så er der rigtig god luft. Og det er en ting, der kendetegner den her vogn, det er faktisk, at der er god luft. Prøv at se de store vinduer her. Og faktisk så kan man, udover selvfølgelig at lukke gardinerne op og i for at lukke helt til ud til, så kan man tage hele den her side og lyne af. Og det samme kan man faktisk med fronten. Og der er selvfølgelig også gardiner til at lyne op og ned. Men hele fronten kan afmonteres, så det nærmest bliver sådan ekstra solsejl, hvis man kan sige det sådan. Vognen her er lækker og lys, og der er rigtig højt til loftet. Køkkenet her i teltvognen er faktisk rigtig praktisk. Udover at der er god plads til at stå og lave mad, så er der en vask, og der er 3 gode blus. Så kan man faktisk placere køkkenet lige præcis, hvor man vil. Nu har jeg placeret det her, og det har jeg gjort af den praktiske årsag. Det her vindue har nemlig myggenet, og vinduet på ydersiden kan rulles op, så det vil sige, at man har god udluftning, når man står og laver mad. Der er også rimelig god skabsplads. Man har selvfølgelig ikke oceaner af skabsplads, men det er helt okay, den skabsplads, der er. Som jeg nævnte før, så er det her køkken et løst køkken, som jeg kalder det. Det vil sige, at du kan placere det præcis, hvor du vil. Under kørsel, så hænger det bag på teltvognen. Når man kommer frem eller skal holde en pause, så kan man lige hægte af og stille det præcis, hvor man vil. Hvis man gerne vil ude i køkkenet i stedet for, så er det heller ikke noget problem. Så placerer man det bare ude under solsejl. Nu står jeg ved det store køkken her. Prøv lige at bemærke, hvor meget plads der er, for jeg har faktisk plads til et stort skab ved siden af køkkenet. Og nu ved jeg ikke, om I kan høre det, men det er faktisk begyndt at regne nu. Og så er der lige en detalje, jeg vil vise jer her. Og det er den her faste bund, der lynes på. Så med nogle gode, kraftige lynlåse, så lynes den på hele vejen rundt. Det kan regne, det kan være skybrud. Ja, det betyder ingenting, for der kommer ingen vand ind i forteltet her. Og vi har faktisk prøvet det. I går var det skybrud, det stod ned i stænger, det lynede og det tordnede, og der kom ingen vand ind. Der er virkelig tænkt på detaljerne i den her vogn. Prøv at se her. Ind til sovekabinerne er der rigtig god udluftning. De her kan lynes helt ned. Og så er der myggenet her, så man slipper for at få diverse kryb ind i sovekabinerne. Det forudsætter selvfølgelig, at man lukker døren ind til sovekabinen også. Igen en detalje. Godt med opbevaringsplads, og det er der i begge sider. Og så kommer vi til den ekstra sovekabine. Ja, det lyder lidt underligt, men den er faktisk hernede. Vi har den så ikke monteret, for vi har ikke behov for det. Men herinde der kan man faktisk montere en ekstra sovekabine, og det kan man gøre i begge sider. Hvis man ikke har brug for sovekabinen, ja, så kan man bruge det her som opbevaringsplads til tasker og hvad man nu ellers skulle have. Nu er jeg så gået ind i soveafdelingen, og jeg vil faktisk kalde det en soveafdeling, for jeg har 2 store sovekabiner. De kan begge 2 lynes til individuelt, eller man kan vælge at have det åbent. Man kan lyne til i fronten, så der er mange muligheder for at lukke til.
En ting, man også skal bemærke her, det er alle udluftningsmulighederne igen. Der er myggenet hele vejen rundt. Og selvom du skal udenfor for at rulle vinduet op, jamen så kan man altså få masser af frisk luft ind, både igennem hele dagen og hele natten. Madrasserne i vognen her, ja, de kunne godt være lidt bedre. Men med en god topmadras, så sover man fantastisk. Og herinde i sovekabinen er der så en af de andre ting, man kan få som ekstra udstyr. Det er bordet her. Umiddelbart, når man lige ser det, så undrer man sig over, hvorfor i alverden er der et bord her. Hvis man nu for eksempel har en stop and go, hvor man bare skal have en hurtig overnatning, så behøver man ikke at sætte fortelt på. Så kan man bruge bordet her, sidde herinde og spise i tørvejr, selvom det skulle regne udenfor. Så skal det jo også lige nævnes, at bordet her, det står jo ikke fast. Så hvis du vil bruge det i forteltet eller ud under solsejlet, ja, så kan du også gøre det. Udover de gode ventilationsmuligheder inde i selve sovekabinerne, så er der også det store vindue her bagved. Det kan selvfølgelig lynes helt til, så der ikke kommer lys ind, men det kan også rulles op. Så er der myggenet, og vinduet der på ydersiden kan selvfølgelig også rulles op, så der er rigtig god ventilation igennem her. Nu har teltvognen her jo over 300 kilos lasteevne, men det betyder jo også, at man skal have nogle steder at gøre tingene. Og det er der faktisk rigtig mange af. I begge sider i sovekabinerne er der de her store rum, hvor man kan lægge ting ned. Stole og borde deslignende, ja, det kan faktisk ligge på gulvet her imellem sengene, så man slipper for at have særlig meget inde i bilen. Nu er jeg så gået uden for teltvognen, og den er jo rigtig, rigtig flot at se på. Jeg er helt vild med de der lyse farver. Det giver sådan et nærmest safari-look. Vognen her, de første par gange, ja, så tager det jo selvfølgelig lidt tid lige at finde ud af, hvordan og hvorledes man sætter den op. Men når man har prøvet det et par gange, så tager det altså ikke meget mere end cirka 20 minutter, så er man altså stort set på plads. Nu hvor der kommer flere og flere små biler på de danske landeveje, så det her er et rigtig, rigtig godt bud på en måde at komme afsted på ferie. Hele familien til ikke særlig mange penge. Og tro mig, I kommer ikke til at mangle plads.